Yes, god aften. Så er jeg færdig for i dag. Og spiller computer ved at oplukke det sidste. Og spist mad, jeg har der varmt og lummert. 20 i 8. Det bliver altså først mørkt nærmest om 8. Og mørkt om 3 timer. Men lad os som om, at det er så. Lad os lade som om det er aften. Så det er for varmt, så går under dyne, må ligge under mit tæppe. Hvad er på lige de første par timer der? Lad os få åbnet. Den er åben, start tryk. Spille lyden. Vækord på. Så er jeg nået til sæson 2. Sæson 2, episode 4. Jeg synes stadig den er okay, men altså den er gammel, du kan se. Der er så meget skærm, der er slet ikke billede på, det er ret irriterende. Og så er det sådan noget rigtig dårlig videokvalitet. Sådan noget ligesom 25 år gammel, sådan noget VHS video. Nå, det ligner sådan noget video fra 1990'erne. Sådan noget Kodak, sådan noget rigtig grumset 1980'er. Dårlig videokvalitet på den billige videokamera. Så var sådan, så det altså ud dengang meget videoen. Så dengang har det nok været flot. Det har været biograffilm på. Nå, jeg ved ikke, hvor ikke det har været biograffilm nogensinde. Siden 175. Hvor det har været tv-serie altid. Og de har lavet de der 600 episoder har de lavet i løbet af 2 år. Så det er altså nogle af de episoder, de har lavet, altså flere episoder hver uge. Så. Men altså når det ene med det her er, det er, når jeg er gået i gang med at se den serie, så er den altså færdig. Det er det der, eller ender jeg bare med, at jeg har 200 halvfærdige serier, jeg har allerede i forvejen. Jeg har over 100 serier, som jeg er gået i gang med aldrig for set. Så jeg vil hoppe i seng nu. Lave en video senere.